drives af frygtindgydende naturkræfter. De er i stand til at ødelægge alt omkring sig. Men de rummer også skabelsens kraft. Gennem hele menneskehedens historie har vi anlagt byer i vulkanernes skygge og nydt godt af den frodige jord. Lige fra havbundens dyb, over græssletter, til tropiske regnskove, har vulkanerne formet økosystemer, der summer af liv. Vi tager med naturfotografen Carsten Peter og hans hold, når de trodser alle farer for at få de bedste billeder. Oplev naturens fantastiske og voldsomme kræfter helt tæt på. Og lær om vulkanernes forbindelse til jordens oprindelse. Her gemmer hver eneste sten på en historie. Så hvad vil den her fortælle os?